når Danmark i VM-final, og nu skal der guld om halsen. Og hvor er det bare fortjent det her, det er turneringens absolut bedste hold. Den her disciplin, de har spillet med de sidste mange, mange kampe, få tekniske fejl, effektiviteten op i angrebet. Men det er en helt unik præstation, som de her drenge leverer, og som ham her leverer, specielt Mikkel Hansen. Hold nu op i den turnering, han har spillet. Ja, kæmpe kram mellem Mads Mensa og Nikolaj Jakobsen, der ikke bare er spillere og træner, men er gode private venner. Sikke en lykke, der lyser ud af de her spillere. Morten Olsen, første gang han står i en VM-finale. Landin gør det for tredje gang. De skal have guld, de danske spillere. Tænk, at de gik hele vejen. De tog det hele. Nikolaj Jakobsen er verdensmester, som træner Danmark. Går ubesejret gennem VM på hjemmebane. Og nordmændene, de står i en finale og ender VM i træk. Stor præstation af dem hele vejen igennem. Der skal simpelthen bare mere til at slå Danmark lige nu. Og vi må bare konstatere, at Danmark er i forhold til Norge et markant bedre opgave. Der er mange flere strenge at spille på. Og jeg synes også, at Nikolaj Jakobsen i dagens opgør fuldstændig overmatchet Christian Berge i forhold til initiativ. Og Mikkel Hansen i baggrunden, VM's topscorer, VM's bedste spiller. Christian Berge kunne ikke stoppe ham i dag. 7 kasser blev det til for Mikkel Hansen.